Det her er Idan Federer. Han har mere end 14 millioner følgere på TikTok. Følgerne, de ser ham lege med bolden på en grusbane i Brasilien og banke vilde mål i kassen, inden han fyrer den af med portugisiske gloser. Receba! Jeg sou do Brasil! Jeg synes, han er ustyrlig sjov at følge, men er de her videoer nok til at skaffe ham en fodboldkarriere? Kære venner, velkommen i klubben. Påskeferien den er slut, og jeg har virkelig savnet jer at lave klubben. I dag der skal vi have fundet den anden vinder af sådan en klubben t-shirt. For i sidste video, der skulle I nemlig finde 5 gemte sportsemojis. Og det klarede I helt vanvittigt. Der er mere end 400, der har været med. Men det kommer vi til senere. Nu der skal vi en tur til Brasilien. Luva Di Pedro, det er hans navn på TikTok. Han er 21 år, og så bor han i det østlige Brasilien i en ganske lille by, der hedder Gijinque. Sidste år, der begyndte han at lægge videoer op på TikTok med nogle driblinger. Men efter kort tid, der bevægede han sig ud på grusbanen for at høvle bold i mål. Og så gik følgerne på TikTok og hans andre sociale medier fuldstændig bananas. Altså, han har flere følgere på Instagram end stjernerne Sadio Mané fra Liverpool, Romelu Lukaku Chelsea og næsten lige så mange som Erling Haaland fra Borussia Dortmund. Pludselig blev hans videoer set af flere millioner. Kommentarfeltet blev ved med at sige, at han skulle have en kontrakt og blive ved med at kæmpe for det. Jeg må simpelthen sige, at han er en sand fornøjelse at følge. Og så er han også ret sjov. Og udover at han er sjov og en fornøjelse at følge, så hænger han altså også ud med nogle af de helt store fodboldklubber og fodboldspillere. Ja, for topspillere som Marcelo og Rodrigo fra Real Madrid efterligner hans scoringer på TikTok. Det er sammen med den tyske fodboldklub FC Bayern München. Og så har han mødt de helt store fodboldlegender som brasilianske Ronaldinho og verdens dyreste fodboldspiller Neymar. Og så har Cristiano Ronaldos søn også reageret på hans videoer. Altså, jeg kan umuligt være den eneste, der synes, at det her det er fuldstændig vanvittigt. Det er en ung brasilianer, der står på en grusbane og høvler bolde ind i kassen. Og lige pludselig, så hænger han ud med nogle af de allerstørste fodboldstjerner. Og når man bliver så kendt, når man bliver så stor, og når man får så mange følgere, så begynder firmaer også at bruge en som reklame. En ting er i hvert fald sikkert, og det er, at når du får nok følgere, så begynder de store firmaer at vil have fat i dig. Firmaerne de kan nemlig nå ud til en masse mennesker, hvis de betaler dig penge for at reklamere for deres produkter. Og det er lige præcis, hvad det amerikanske firma Amazon gør lige nu. Han reklamerer nemlig for deres streamingtjeneste Amazon Prime. Ja, så nu der kan han tjene sine egne penge, på grund af, at han er blevet så stor på at lave de her TikTok-videoer. Men udover at være sammen med nogle af de største fodboldspillere, fodboldklubber og streamingtjenester, er der så en fodboldkontrakt på vej til ham? Da den her video den blev lagt på TikTok, der startede de helt store rygter. Det er en video af Idan Ferreira, der er på vej til at tage et straffespark på et fodboldstadion, mens en kameramand følger ham. Han banker den som altid iskoldt op i krogen og bryder ud i en masse portugisiske ord. Og kommentarfeltet de skrev nu, at de fulgte ham fra at lave TikTok-videoer til nu at blive en professionel fodboldspiller. Idan Ferreira, han var inviteret til den brasilianske klub Vasco da Gama. Her der fik han lov til at møde klubben, hilse på spillerne og blev vist rundt. Men intet tyder på, at de var ude efter at give ham en kontrakt. De ville måske mere bruge ham som en reklame for deres klub, fordi han har rigtig mange følgere. For det kan måske lokke nye spillere eller fans til klubben ved at bruge TikTok-stjernen. Sådan der, vi skal have fundet en vinder af en klubben t-shirt. Og som sidste gang, så blev det fuldstændig random. Jeg har alle jeres kommentarer her. Der er over 400. Jeg kaster dem op i luften. Den kommentar, jeg peger på, de bliver altså vinderen. Er I klar? Det kommer til at ske. Det kommer til at se. Nej, det kommer til at ske nu. Jeg kan slet ikke snakke. Okay, her. Vinderen bliver Lia Adelstorp. Jeg kommer til at skrive til dig på YouTube. Og så er du den heldige vinder af sådan en her klub t-shirt. Kæmpe stort tillykke til dig. Og for at det ikke skal være løgn, så har jeg i den her klubben gemt 3 brasilianske flag. Kan du finde dem? Prøv lige at spole frem eller tilbage og skriv de 3 tidskoder hernede i kommentarfeltet. Og så er du med i lodtrækningen om en klub t-shirt.